Opmærksomhed. Aarhus Stadion Energipark er ikke nogen tarvelig bingohal eller en 3. divisions håndboldhal. Her udråber vi kun navnene flerfoldigt, når der er grund til det. Det er jo ligesom i parken i København. De store øjeblikke, men et af dem skal vi have nu. Så hjælp mig med et trefoldigt navnopråb, hvordan manden skal præstere nu. Det er et farvel, et bemodigt farvel, men et stort farvel til en af de største AGF'ere nogensinde. Kære publikum, tag godt imod med nummer 11, Peter Haglund! Peter Haglund! Peter Haglund! Mål i 219 kampe for de nede. Peter Haglund! Selvfølgelig blomster til Per Haglund fra sportschef Brian Steen Nielsen, og i særdeleshed for dem, som Peter altid har givet alt. Ja, fansene!